Jeg vil høre på klassens vegne, om det er muligt, at vi kan få udsat vores dansk stil. Det tror jeg altså ikke lige, vi kan. Men altså, vi er jo bare ret stressede lige nu. Vi er stadig i gang med at vende os til gymnasielivet og det hurtige tempo. Derfor vil vi ligesom, du vil ikke se vores fulde potentiale i vores dansk stil, fordi det bare vil blive sådan en hurtig halvtimes arbejde. Og det får du hverken noget ud af, og vi vil også have det dårligt med at aflevere noget, der var sådan halvt færdigt. Og derfor så vil vi høre, om det var muligt at få den udsat også. Det er jo menneskeligt at være lidt stresset, og du kender det sikkert også selv, når du skal rette vores stile for eksempel. Så kan det jo også godt være, at du nogle gange har rimelig mange ting at se til, fordi du har mange andre klasser, og så går der lidt længere tid. Og så bliver det så til gengæld en ordentlig rettelse, og du får ordentlig feedback.